Hej, jeg hedder Tormod Vinsand og har skrevet bogen Jazz Specific på klaver. Jeg vil vise dig nogle genveje og nogle covertricks, som vil forbedre dit jazzklaverspil betragteligt i løbet af meget kort tid. For at få det fulde udbytte af det, vi laver her, foreslår jeg, at du placerer din skærm, så at dine øjne har nemt ved at gå fra skærmen og ned på tastaturet og ikke mindst på dine fingre. God fornøjelse. I denne video vil jeg vise dig genveje og covertricks i forbindelse med 7-B5-akkorden. Den kan fx lyde sådan her. Nu spiller jeg en A7-B5. Og det karakteristiske for denne akkord, i modsætning til mange af de andre, vi har snakket om, er, at den næsten altid lyder sådan her. Og klinger bedst på den her måde, og som regel bliver opløst til den her akkord. Altså en A7-B5, og så bliver den opløst et halvt trin ned til en As-maj. Og hvorfor er den nu det? Ja, den her funktion, den har, det er, at den er der i stedet for en anden akkord, nemlig en S7. Og har vi en god gammeldags S7 her, som så bliver opløst til As-maj. Det karakteristiske ved den her lyd er sådan set sekundsammenstød i toppen, og det adskiller sig fra mange af de ting, jeg har snakket om tidligere, og som også er omtalt i bogen, at man forsøger at undgå sekundsammenstød i toppen. Men i det her tilfælde, der er det næsten det, der afgør, hvordan klangen er på den her akkord. Så det er faktisk den her lyd, man altid forbinder med den her akkord. Godt. Det, der så sker for at finde den nemt, det er en A7 i det her tilfælde, hvor man så sænker kvinten, altså en A7-B5. Funktionen som dominant i det her tilfælde, nu nævnte jeg det før, det kunne være en tritonus-substitution. Hvad betyder så det? Jo, det er, at den er der i stedet for den akkord, der ligger et tritonus væk. Tritonus væk fra A, det er et S. Tritonus betyder 3 toner, 3 hele toner. Fra A ned, det er en hel tone og ned på S. Så hvis vi nu spiller den her akkord, så ser vi, at vi har en S7, og vi har grundtone, terts og septim. Og så har vi faktisk også grundtonen deroppe. Men de 3 toner, vigtige toner, grundtonen, terts og septim, er det, der afgør klangen og hvilket akkordtype vi har med at gøre her. Og det er smart, når vi nøjes med de her 3 toner, så kan man faktisk skifte basstonen. Og så får man 2 akkordtyper, en S7 og en A7-B5. Og det her har man så hørt i alle mulige sammenhænge. Nu prøver jeg at vise en akkordrundgang, som er ret simpel, nemlig en D-mol 7 til en G7 til en F-mol 7, C-mol 7, til en F7 og så til en BB-maj. Og læg mærke til, at jeg kun nøjes med 3 toner. Grundtonen selvfølgelig i venstre hånd og terts og septim i højre hånd. Her har vi en D-mol 7, terts og septim og G7, terts og septim, C-mol 7 med terts og septim og F7, terts og septim og BB-maj. Nu forestiller vi os, at F'et bliver liggende heroppe som meloditone hele vejen igen. D-mol 7, G7, så spiller vi C-mol 7, og så skal vi så spille F7. Sådan der. Lidt gammeldags lyd, det skal vi så prøve at lave lidt om på. Vi kan se her, at bevægelsen i akkorderne, det er sådan kvintfald. Og der kunne en bassist med lidt respekt for sig selv, i stedet for at spille, finde på at spille. Aha, og hvorfor nu det? Det er jo fordi, at når vi spiller G7, så har vi terts og septim, men det er også terts og septim på en des-akkord, bare omvendt, kan man sige. Tonerne bytter plads. Det, der var 7'eren før på G7F, er nu blevet til tertsen, og det, der var tertsen før på G7, er nu blevet 7'er. Altså, man kunne faktisk bare skifte basstonen, når man nøjes med de 3 toner. Så der har vi en halvtonbevægelse fra D-mol 7 til des-7. Og så kom C-mol 7 bagefter. Nu putter jeg stadig F i toppen. Så har vi en C-mol 11 faktisk. Nu skulle vi have haft en F7. Så vil bassisten tænke fuldstændig på samme måde. I stedet for at spille F, så vil vi bare gå en halvtone ned, så vi putter H i bassen. Og så kigger vi på akkorden. I forhold til F7, så har vi grundtonen 7 og terts. Hvis nu forestiller sig H i basstonen, så hedder det grundtone, 7, terts og B5. Og så kommer BB-maj som før. Okay, det skal vi lige høre i sammenhæng.
Dejlig lyd. Nu prøver jeg at putte lidt flere toner på, så vi kan få den i sammenhæng. Med udvidelser på. Altså, den her dominant B5-akkord har funktion som en tritnotsubstitution. Det vil sige, at den er der i stedet for en anden akkord. Hvis man kigger på bevægelsen fra D til Des, fra C-mol7 til H7-B5, så kan man jo se, at det er kromatiske bevægelser. Og derfor har den her type akkord også betegnelsen som en kromatisk dominant. Og det siger sig selv, at bevægelsen i akkorden er, at den skal opløses en halv tone ned under.